Çünkü bu kadar iman eline lazım. Eline nasıl sağ ol. Lolo sağ ol, mutlular arşan olsun ama. Ja, det gør jeg. Guds lov, for ellers så ville jeg jo ikke kunne udrette en skid, hvis jeg holdt op med at sove. Det er du jo selv et godt eksempel på. Dette er min rebelske datter Aslaug. Og dette er min meget handlekraftige kone Ingeborg. Det er jo jeres fremtid. Vi kan jo gøre noget, det prøver vi jo blandt andet ved at flytte derhen, hvor vi skal flytte hen, ikke? Tror du, du kan blive god til at dyrke gulerødder og sådan noget? Jeg elsker Ingeborg veldig høyt. Selv om vi er meget forskjellige. Det som du køber ind på, det er jo en drøm. Det er en drøm, der endnu ikke har materialiseret sig i ret meget. For eksempel at hun vil ut og redde verden med en gang. Den her fjerde række, tror jeg, det er der vores hus skal ligge. Kan vi gå videre, om der er alt for mange planter og sådan noget her? Ha! Det er så der. Ved du, hvor jeg skal nu? Hvad sker det der med dig? At skabe et selvforsynende og moderne bofællesskab, som det her med egne energikilder, det er helt enestående i Danmark. Men Ingeborg, jeg tror du skal sætte dig lidt ned. Ingen kan flytte ind før 1. december. Det er fandme løgn. Så jeg er med på, at vi skal bo i et lille sommerhus lige om lidt. Men vi har jo ikke noget sted at bo, Ingeborg. Nu er jeg klar til at rumme, at du er konstruktiv. Jamen, jeg er konstruktiv. Det er jo for din husen, så det er mit projekt, og ikke din projekt. Altså, den kan faktisk ikke lukkes, så... Stål for drømmene og virkeligheden. Jeg vidste ikke, det ville være sådan her, okay? Det anede jeg ikke. Det er noget med, om du er med i den fortrop, der siger, nu må vi finde en anden måde at leve på. Men hvis vi ender med at få vores familie smadret på, hvad er det værd det? Vi er en weirdo familie, og det her er et sted for weirdo familie. Er det det? Mhm.